Hej, jeg hedder Bjarne Bosen, bor på Hellevad Vandmølle, og vi skal lige fortælle jer lidt, hvordan vi dyrker vores økologiske grøntsager her. Først der starter vi med en pløjmark, som vi har en del af her, kan I se. Og så bagefter kører vi så med en gruppe, som er frontmonteret, og det er den her sag. Og som I kan se, så går de cirka en 30-40 cm ned i jorden. Dens funktion det er at løsne jorden ned i en 30-40 cm dybde, sådan til at rødderne de let kan udvikle sig, eller bedre kan udvikle sig nede i jorden. Ja, så er vi så kommet til den bagerste del af maskinen. Det er en bedformer, vi har her, som laver nogle fine bede. Dens vigtigste funktion det er at gøre de store knolde i jorden mindre, og det sker med den her rotor, som ligner lidt en fræser, men det er det ikke. Den har en anden slags tænder, og så kører den også anderledes end en almindelig rotor eller fræser. Så den kører rundt i samme retning som fremkørselsretning. Bagefter så skal vi have formet selve bedet, og det gør man så med den bagerste valse her, som man kan se kører modsat kørselsretning. Så den tager de øverste små knolde og planerer dem ud og ødelægger dem, så det bliver et rigtig dejligt bed. Og så lægger den også stenene lidt ned i jordoverfladen, ned under jordoverfladen. Og så prøver vi simpelthen at køre og se, hvordan det ser ud. Esben, hvad skal vi ud og lave i dag? Vi skal ud og plante jordbær. Dejligt. Hvorhenne? Ude på grøntsagsmarken. Altså det stykke med grøntsager, der står ude. Den store? På marken. Ja. Fedt. Jamen lad os gøre det. Hvad er det så, du laver nu, Esben? Nu er vi ved at trække de der rækker op. Vi skal plante jordbær i de yderste. Så skal der senere være græskar i den midterste. Nu er vi så gået i gang med at plante jordbærne. Vi sidder herude i bedet, og så planter vi den med 30 cm mellemrum. Det er faktisk ret nemt, fordi bedet, det er Bjarne, han har lavet det så dejligt blødt. Så vi bare lige at stikke hånden ned, og så ned. Og så er der en ting, der er vigtigt, og det er, at hjertebladene herinde, hjertebladet, at det skal være over jorden. Fordi jordbærplanterne, de vokser inden fra midten. Mange planter, de vokser ude i spidserne, men herinde vokser de derinde. Så derfor så skal det være over jorden. Så noget lignende det her. Og så trykker vi lige lidt.